Igennem flere år har Shadow solsejlet været en fast bestanddel i vores campingår, for man kan simpelthen ikke leve uden. Men nu må vi se, om den ikke får en afløser i den her Eclipse. Noget helt nyt, I er kommet med, Tommy. Ja, det kan godt være, at du siger, at det er en konkurrent til Shadow, men det er det ikke. Shadow er stadigvæk det hurtige rejsesolsejl, som er nem at montere, som ikke fylder ret meget. Men Eclipse er et supplement, og Eclipse kan også godt friste mange Shadow-brugere, fordi at det er letheden, det er nemheden og det er fleksibiliteten. Her kan vi se, at Eclipsen er monteret på et fortel. Det er skabt som et frontsolsejl til at bygge uden på fortellet. Men rigtig mange campister har været efter os og sagt, hvorfor laver det ikke lige, så vi kan køre det i vores campingvogn? Og det gør vi så med Eclipse. Der er flere ting, vi har indfriet, som har været kundernes behov. Et, har vi sat en ekstra profil på derinde, hvor vi ligesom har, kan vi sige, et hvidt bånd, der er sygt i. Den er forberedt med fix-on-profil, så du kan bruge fix-on-beslag. Og så har vi lakridsnoren her, der gør det til en vult, så du kører på campingvognen. Det er den ene ting. En anden ting, som forbrugerne er rigtig, rigtig glade for, det er, at vi her rundt, der har vi jo velcro-lok på. Simpelthen med velcro omkring stængerne, så du ikke skal have dem i nogle kanaler eller noget andet. Det er nemt at lukke op, det er nemt at montere. Der er sideoverlægger på, der er stænger ude i fronten, og der er et helt, helt unikt, genialt monteringssystem. For det første, for at gøre det rigtig nemt, det kalder vi F-link, det her. Flink. Og det betyder, at det er sådan en, man sætter på sit udhængsrør en gang for alle heroppe. Og så er Eclipse det med en krog på, som man hægter simpelthen krogen direkte op i her, sætter overlæggerne på ud. Samlesystemerne, både ude i hjørnerne og op i fronten og op, midterkrydset. Det er også et helt nyt super tektum, som vi nu kalder det, beslag. Og det er smart. Nemt at klikke sammen. Og det, der er dejligt, det er, at det er fleksibelt, kan stilles i forskellige leder. Og så skal man normalt, så trykker man lige på de to her, så bryder man lige fra her. Nej, det er her. Nemt. Men vi er alligevel lidt smarte, for vi ved, at folk kan lave fejl en gang imellem. Selvom du rykker den af sådan der, der sker ingenting. Du kan gøre det igen og igen og igen. Det er jo smart. Og det er virkelig en god konstruktion. Ja. Så kombineret med en nem samlemetode, velcro hele vejen rundt, frontsolsejl 2,40 meter dybde. Det er det, folk gerne vil have. Og du så kan bruge den med campingvognen. Nu ser jeg også, der rent faktisk fås sider til det. Der fås så sider, og det er så nemt her på Eclipsen, fordi siderne er totalt kvadratiske. Så man kan spejlvende dem. Du køber en side, du kan bruge det højre og venstre, som du har lyst til, eller du kan købe to sider at sætte på. Der er endda nogen, der har været lidt smart, der har sagt, i fronten med en verandastang på tværs, så kunne man måske sætte en på i fronten også. Det er ret enkelt, altså. Så er du i hvert fald lukket lidt, inden du har læ, sætter over vestkysten, ikke med udsigt ud over vandet. Så kun fantasien sætter grænser. Et lille hurtigt spørgsmål her. Passer det her Eclipse, passer den på alle jeres fortælle? Alle vores standardfortælle, altså der har den der standardfasong der, af en vis overgang, skal vi sige, fra bare 2000 og frem, og visse modeller fra 1996 og frem, passer den på. Eclipse er standard leveret med Carbon X fiberstænger, det vil sige de lette stænger, som folk nu foretrækker. Så uanset du er fastlægger eller er rejsekampist, kan du bruge Eclipse, og også med letvægtstænger. For de er nemlig ligeglade med F-link monteringssystemet, når du har stålstænger eller fiberstænger, den passer alligevel. Okay. Så standard til det, yes, det virker. Og så vil jeg gerne have lov at vise dig den også på en campingvogn. Den vil jeg gerne se, Tommy. Ja, det gør vi. Så er vi her. Ja. Nu har vi sat en Eclipse på en campingvogn, og det er en campingvogn, der normalt bruger en G16, det vil sige en 9-25 skinnemål. Og så har vi kørt den op på selve campingvognens skinne her. Du kan se, hvorledes vi har monteret med hjælp af vores fix-on-beslag her, direkte ind i hjørnerne. Vi har låst det fast med vores velcro herude, og der er stænger i front, og der er stænger i gavlene der. Meget, meget stabil solsejl. Og så har den lige den ekstra dybde, som mange desværre Shadow folk måske har ønsket. I stedet for 2 meter, så er vi altså ude i 2,40 meter her. Ja, det giver lidt mere plads indunder til at sidde. Det giver lidt mere plads indunder nu aften, den kommer og så videre, ikke? Men kombinationsmuligheden, ikke? Den er bare rigtig god. Og monterer man den så på samme måde, stort set ud over F-flinken der? Jamen, det er jo fordelen, at F-flinken sætter på de fortæl, der bruger du krogen i. Nu bruger du bare de fix-on-beslag fra de fortæl, og så sætter du krogen i der. Og ellers er det samme måde at montere ellers det? Ellers er monteringsmåden lejende nem at finde ud af. Ingen problemer i det. Og ja, det er nær kan finde ud af det. Og det er i hvert fald en god kombinationsmulighed for. Det er det. Og man kan også sige, at kraft af vinklingen på taget, så gør det jo, at regn falder nemt af, og det ikke er samlet lommer. Regnen falder nemt af, og man kan vinkle den op i kip, som vi nu gør her. Man kan også godt, der er jo nogle af de kloge hører sig, så bruger vi lige vores side derude i fronten og sætter på, så vi har noget der. Jamen, der er kun fantasien, der sætter grænser. Og siden er jo også sat på samme måde med velcrobånd og så videre. Det er nemt at montere. Det er jo rigtig smart. Det er det. Men det bliver også et hit, det her. Og jeg er lidt bange for, at vi ikke kan producere nok af det. Men det er jo et positivt problem.
Så hvis man ønsker sådan en Eclipse solsejl, få det bestilt, jo før jo bedre. For der er vist gennemløbstid, inden vi genproducerer og genproducerer. Og vi har mange populære ting i år, vi skal lave. Og er den allerede ude hos forhandlerne? Den er ude hos forhandlerne nu, ja. Det er den. Og vi har en produktion i gang lige i øjeblikket, så skal du bruge den til påske, så skulle vi gerne kunne klare det. Så det er bare ud til forhandleren og se at få den bestilt? Yes, det er det.